Jeg ved ikke helt, om det er en lidt mærkelig vinkel. Eller om lyset. Okay, jeg skal give en tanke. Vi kører bare. 2024 er ankommet. Og den ankom faktisk for 14 dage siden, men undertegnet her har ligget syg i 11 dage, hvilket er mindre ideelt. Det er ikke lige det, man håber på, når man siger, tænker New Year, New Me, at man så skal være en syg fyr. I hvert fald ikke på den måde. Og det har selvfølgelig sat lidt en stopper for den der nytårs boost følelse, som man ellers får, som jeg håber, du har fået. Forhåbentlig kommer den, når jeg sådan rent faktisk kommer i gang med livet igen. Og det fik mig også til at tænke over, det kunne være nice, hvis der var nytår oftere, sådan så man oftere fik den der boost af energi til bare at få lyst til at gøre ting mere, som man bare får, når det er nytår. Fordi du kigger tilbage på 2023, så tænker du, det var et fedt år. Eller også tænker du, det var et sløjt år. Eller et eller andet, derimellem. Og så tænker du, hvordan kan jeg gøre 2024 bedre? Og så, det de fleste gør, det er at tænke på ting, man kan ændre. Men hvis du har haft et generelt godt år, så kan det også være, at du bare skal gøre tingene bedre. Og det er egentlig også det, jeg primært har givet af svar til folk, når de har spurgt mig om nytårsforsæt, fordi jeg føler egentlig, at 2023 er et ret godt år. Og så nogle gange kan det godt være, at det er lidt svært at finde på et eller andet, der skal gøre 2024 til et endnu bedre år, andet end at gøre de sædvanlige ting bedre. Når jeg siger de sædvanlige ting, så mener jeg de ting, som alle folk har som nytårsforsæt, så som at komme i form, tjene flere penge, have flere fede oplevelser, og bare generelt leve et bedre liv. Og de er jo egentlig meget værdifulde at have, fordi grunden til, at folk har dem år efter år, det er fordi det er rimelig meget essensen af det at leve og være et menneske. De ting, der er nok lidt flere ting, der også gør det, men derfor er det egentlig lidt mere, evighedsforsæt, end det er nytårsforsæt. Eller, det kan jo selvfølgelig godt være begge dele, og det er det som oftest. Men problemet med de ting, eller at sige de ting, det er, at det er ikke rigtig så målbart. Og hvis man lytter til alle eksperterne, når man skal lave målsætninger og så videre, så er det altid sæt smart mål. Ting, der kan måles og tjekkes af, om man har klaret det eller ej. Og komme i form. Ikke rigtig, eller tabe sig, eller blive mere nice som person. Det er lidt svært at sætte hakker ud for. Flueben, hakker, fluehakker. Så sådan, de ting, jeg vil prøve at gøre, dem fortælle dig nu. Og der er et par ting, 4 ting, 5. Det kan være, at jeg finder på en 5. ting. Det kan være, at der kun er 4. Det finder jeg ud af. Men den første ting, det er bare at være mere taknemmelig for ting generelt. Og hvordan sætter jeg flueben ved det igen? Lidt svært, men det jeg vil prøve på, det er i hvert fald som udgangspunkt til at starte med at skrive 3 ting ned hver morgen, som jeg er taknemmelig for. Fordi hvis du ser den her video, så har du det ret godt. Hvis du var i tvivl om det. Generelt i hvert fald. Fordi du har det faktisk nok bedre end 99% af alle de væsener, der nogensinde har levet på jorden. Fordi du har et hus, går ud fra. Du har en seng. Du har adgang til nok mad, varme, hygiejne, ting, sundhedsting, sundhedspleje, sundhedsting.
hvis du får det dårligt, eller har det dårligt. Og så ser vi historien, så har vi generelt adgang til mange flere ting, og nu også mange flere muligheder, end vi nogensinde har haft. Så det vil jeg bare prøve at være lidt mere taknemmelig for, og sætte fokus på det, fordi det tror jeg er måden, du lever et bedre liv på, eller i hvert fald, du lever jo ikke et bedre liv, du sætter bare mere pris på, at det liv, du lever, er bedre, end du måske går og tror, det er. Jeg håber, det giver mening. Og det hænger også lidt sammen med sådan min anden ting, som jeg sådan prøver at finde ud af, hvor godt man kan have det i sin hverdag. Bare, hvor godt kan man have det på en helt normal tirsdag, hvor står op og drikker lidt kaffe og går på arbejde, eller arbejder, hvis man arbejder hjemmefra. Og finde ud af, hvad man skal have til aftensmad. Det gør min mor så primært lige nu, fordi jeg bor hjemme lige pt, hvilket er den tredje nytårsforsæt. Det er slut året af med at bo et andet sted end hjemme. Ikke fordi der er noget galt i at bo hjemme, andet end når andre folk spørger en, hvor man bor, man så skal sige, at man bor derhjemme. Det er sådan en lille hak i statusen, og det kan være ret nice at ikke have det, selvom bo hjemme helt sikkert har sin fordel. Igen, taknemmelig for den her mulighed, jeg har, og som de fleste har, i hvert fald i vores del af verden. Ja, det var 3, var det ikke? Jo, hvad er nummer 4? Hvad er nummer 4 var? Nå ja, lave lidt mere mad. Ja, fordi jeg blev egentlig ret glad for at lave mad i 22, men så 23, der har jeg bare lavet alt muligt andet, der har gjort, at jeg ikke rigtig har følt, jeg har haft tid til at lave mad, hvilket jeg selvfølgelig har. Det kunne bare give mig tid til at lave mad. Men det kunne jeg godt tænke mig at blive god til, fordi jeg kan rigtig godt lide mad, så det er ret cool, hvis man kan blive ret god til at lave mad, fordi det er lækkert. Ja, det tror jeg egentlig var det. Jeg tror ikke, jeg har en 5. Jeg tror ikke, jeg kan komme på en 5. Andet end bare generelt at blive en fed fyr. En mere fed fyr, på den gode måde. Ikke på type 2 diabetes måden. Men og det, alle de her ting er faktisk bare ting, der skal få mig til at blive en federe fyr. Sådan så jeg kan kigge mig selv i spejlet og sige, Kasper, nu er du en fed fyr. Det er måske lidt mærkeligt at gøre, men det kan være nice at kunne i hvert fald gøre, hvis man føler for det. Så det var egentlig bare det, jeg vil lige sige, og håber du fik noget ud af det. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg gjorde. Jeg ved ikke, om det bare var mig, der sad og snakkede til kamera omkring mig. Eller det var det. Det var det faktisk. Ja. Måske der er et eller andet. Måske jeg sagde et eller andet, der gav mening. Hvis jeg gjorde, så like videoen. Eller så tal til mig i kommentarfeltet omkring de nytårsforsæt. Så kan det være, at jeg bliver inspireret til at på den 5. eller 6. på listen over nytårsforsæt. Så håber jeg egentlig bare, at du får det fedeste år i dit liv. Ja.